Jeg fik kun et like, og det er min egen skyld. I sidste uge uploadede jeg en video til LinkedIn og fik kun et like. Og efter jeg havde lappet på min sårede forfængelighed, kunne jeg se hvorfor. Jeg havde brudt mit eget content codex og begået 3 fejl. Dem skal vi tale om i den her video. Men allerførst, hvad er et like? Og hvad betyder et like? Hvem liker, og hvem liker ikke? Hvorfor liker man i det hele taget? Og hvorfor kan jeg ikke like, når jeg kun får et like? Like, I don't like that. Som udgangspunkt synes jeg, det er usundt at lave content for at jage den næste like, den næste kommentar, de mange visninger og muligheden for at gå viralt med en video eller et opslag. Betyder det så, at jeg er helt ligeglad med likes og kommentarer? Nej, jeg bliver altid mega glad for hver eneste like og kommentar. Jeg har som oftest lagt en masse tanker og arbejde i mine videoer, så selvfølgelig sætter jeg pris på, at jer, der ser med og synes, jeg deler noget af værdi, kvitterer med en tommelfinger og måske en kommentar. Alle, der siger, at det ikke betyder noget, er fulde af lyd. Men jeg betaler jo trods alt ikke mine regninger med likes og skulderklap. Så det eneste tal, der betyder noget for forretningen, er, hvor mange gange telefonen ringer, og nogen i den anden ende vil have lavet en video. Og sammenhængen mellem antallet af reaktioner på en video og hvor meget telefonen efterfølgende ringer, er ikke eksisterende. Det er faktisk ret sjældent, at nogle af mine kunder her fra LinkedIn har været aktive med likes og kommentarer, før vi indgik et samarbejde. Videoer, hvor reaktionerne har været så som så, har nogle gange fået telefonen og mailboksen til at bune, imens videoer, hvor jeg og min forfængelighed har tænkt, ha, der ramte jeg den lige i røven, har været efterfulgt af stilhed. Så grundlæggende er likes ikke det vigtigste. Og ja, likes og kommentarer får algoritmen til at sprede det gode budskab længere ud, og dermed stiger muligheden for, at købsparat lead ser videoen og reagerer på den. Men jeg laver ikke videoer til algoritmen eller købsparate leads. Min strategi er at skabe ambassadører for mig og min forretning. Og det kræver et langt vedvarende træk af godt content. Og det var her, jeg fejlede med et likes videoen. Jeg havde uploadet en video, jeg havde lavet til en kunde. Kunden var begejstret for den, og jeg tænkte, jeg deler da lige både video og kundens lovprisende kommentarer, så alle kan se, hvor fed jeg er. Men vi ser ikke content for at se, hvor fede andre er. Vi ser content, der hjælper os selv med at blive fede, eller inspirerer os til at blive fede. Gerne samtidig med, at vi bliver underholdt. Derfor lyder mit content-kodex. Lav videoer der. 1. Indeholder læring. 2. Inspirerer. 3. Eller underholder. Gerne et mix af det hele. Og jeg gjorde ingen af delene. Undskyld. Så budskabet denne lune tirsdag morgen må være, bliv glad for alle de skulderklap, du får, samtidig med, du skider hul i likes og kommentarer. Så længe du laver godt content, er du på rette vej. Content, hvor du lærer fra dig. Content, hvor du inspirerer. Content, der underholder. Synes du, jeg er lykkes med en af de 3 ting, så vil jeg blive glad for et like. Har du endnu en linje, der skal tilføjes til mit content-kodex, så skriv det hjertens gerne i kommentarfeltet. Hvis du ikke gør nogen af delene, er vi lige gode venner af den grund. For så er sandsynligheden for, at du er en kommende kunde, lige steget med 90%. Vi ses snart. Hej.